No. Han har en lang arm. Mor, kom. Så lad os se, om han kan brække ud. Break out, Mikkel Ringsing. Kom nu, Mikkel. Kom on, boy. Skal vi hive ham igennem fødderne? Det er ligesom om han er en lille... Skal jeg hive dig igennem fødderne? Nej! Han er ligesom ved at klække ud af et æg. Hvis mor lægger sig om på at varme, så kan det være. Hvad er det? Ja, det... Jeg kan ikke komme ud. Kan du ikke? Giv mig dine hænder. Ja, lad os hjælpe. Det kommer ikke. Nikolaj, du rav. Okay, ja, giv mig den her. Ja, giv mig væk dine hænder. Må jeg have en idé? Ej, du kan ikke bare hive ham, fordi det er meget tungt, det ligger oven på ham. De sidder fuldstændig fast. Hiv! Hiv ham ud en anden vej, i fjolser. Hiv ham ud, sådan så... Ja, giv mig din arm. Okay, jeg tror, det er en. Snibbold, kom!